Hej så folkens, og velkommen til den her video. Jeg er blevet valgt af Race Hosting til at filme for dem. Og så har jeg fået en kode, så jeg kan hjælpe folk med serveren og sådan noget. Nu skal vi så ind på en server lige om lidt. Mens jeg skal hjælpe personen med at få nogle add-ons ind. Okay, vi prøver lige igen. Vi går ind. Ja, ja. Hvis du siger det, mor, så gør jeg det. Nej. Så er vi kommet ind på siden. Og vi skal ind på Game Services. Det netværk der. Det bullshit netværk der. Godt, så prøver vi igen. At søge for sæt ind. Sæt ind. Ej. Det må være den her. Nej, det er det ikke. Eller er det? Nej, det er det ikke. Ikke. For helvede! Det her, det er altså provokerende. Det er lidt provokerende, det her. Okay, nu har jeg fået genstartet netværket. Så skulle det gerne være meget bedre nu igen. Jeg tror, at de har fucket serveren op eller et eller andet. Fordi jeg kan tydeligvis ikke komme ind på den. Som I vil se. Jeg forstår bare ikke, hvorfor den der stadig kan være åben, fordi det dedicated, jeg havde den på, den er, der ligger den ikke på mere. Men det kører stadigvæk. Ups, det var ikke meningen. Lav fedt den. Han har stjålet de jobs, som jeg havde lavet ind, og så har han sagt, at det var ham, som havde fundet, når jeg lavede jobs, slået til en masse. Men jeg synes, han så begynder at blive mere og mere populær. Jeg synes, den begynder at blive mere og mere populær. Nå, jeg gider ikke til at bekymre mig om det. Der kommer den af sig selv. Vi skal ind på den der. Okay,
imens den ordner det, så vil jeg gå ind og ordne addons ind her, fordi det er faktisk det, jeg skal i den her episode. Jeg skal vise jer, hvordan I sætter addons ind. Det gør I downloader noget, der hedder OLX og Ylip. Link i beskrivelsen. Vi har OLX klar der, men vi har ikke Ylip, kan jeg se. Så både her vil I kunne se link og i beskrivelsen. Okay, det er faktisk en allerede. Så behøver vi ikke bekymre os om det. Så sætter vi bare Dark RP i stedet for. Link i beskrivelsen, som sagt. Det var ikke meningen. No. Download Dark RP. Og så går jeg ind på den her github.fptje/dark RP og download zip. Det vi så gør nu, vi går ikke ind på addons, vi skal os ud, fordi vi skal ind på game modes. Og nu gik den ind på Charismart, sådan der. Godt. Så trykker vi bare kryds her og overførsler og udpak. Og så kalder vi den Dark RP. Pak ud. Mens den pakker. Hvad fanden glor du på? Kan du høre mig? Mens den pakker ud, så kan vi lige sidde herinde. Fuck dig. Fuck dig, man. Bitch. Ha' en god flyvetur. Okay, jeg skal nok lade være nu. Det vi gør nu så, det er at vi skriver OLX at user xp gaming xp.dk super admin. Okay, det er det OLX der ikke virker. Godt, så skal vi altså downloade OLX bagefter. Men game modes, og så tager vi Dark RP ind her. Og så sidder vi og spiller imens. Fuck dig. Fuck dig. Bitch. Okay. Fuck dig. Hey. Pis. Nå. Se, vi har ingen lag, fordi jeg lagger sådan lidt. Det er fordi der er nogle plugins hernede, der skal køre igen. Men ellers ingen høj ping, som I kan se. Den er heller ikke helt vildt høj ping. Som I kan se nu, så er vi i gang med at få Dark RP ind. Og derfor så vil jeg sidde og spille lidt uden at filme. Og så er jeg tilbage bagefter igen. Okay, godt. Nu er den næsten færdig. Og der er ikke engang gået 16 minutter. Og grunden til det, det er altså simpelthen, at den kan ikke helt regne ud, hvor lang tid det vil tage. Så derfor imens så går jeg ind og downloader OLX.
Og de her ting, de vil komme til at stå nede i beskrivelsen. Ikke tak, RP, undskyld. Rolex. Og husk, at de skal tage Rolex arkiver. Og tage den anden nyeste. Ikke den nyeste, men anden nyeste. Og der går jeg også bare ind på overførsler og pakker den ud. Og kalder den Rolex. Ej, det behøver de egentlig ikke, men ja. Ikke. Ups, nå. Gå nu væk. Den næste, den hedder Julep Archives. Og der tager jeg også den anden nyeste. Og jeg pakker dem ud. Eller jeg pakker også den her ud. Julep. Jeg tager Rolex ind, det er forkerte sted. Fuck det, man. Det går meget hurtigere at afinstallere det. Ej, nu må det kraftedeme holde det her. Kan ikke engang slet Rolex. Nå. De her to skal vi have slettet. Jeg håber, jeg kan slette dem herinde. Okay, godt. Vi sætter der bare ind her så. Og Dark RP er blevet, eller er sat ind nu. Så, ja. Hvad fanden sker der? Hvorfor lukker serveren? Nu står skærmen sikkert lige og fryser, men jeg skal lige se noget. Okay, det er fuck op her. Men vi skal have dem slettet på en eller anden måde. Så der er file manager. Og sletter dem derinde. Kom lige i tanke om. Hvis I ikke kan slette det derinde, så er der altid en file manager her. Og jeg havde også kommet til at sætte en herinde. Ja, godt. Lol. Der er noget galt her. Okay. Det er der ikke. Det er en fejl. En bug. En bug og en fejl. Hvad var det på, den var her? 27045.
add-ons. Vi sætter Jøllebind. Så er det færdigt. Det er en bug her, men jeg har tjekket her, der er kun 2 plugins ind her. Og DarkAP er kommet ind. Og det kan vi finde ud af for at være helt sikre. Så kan vi gå ind på Control Panel eller Web Console og skrive Change Level. Bare det samme. Game Flat Grass. Og så logger vi ind. Som I kan se, er vi nu logget ind. Og hvis vi skriver menu. Det virkede ikke. Så bliver vi nødt til. Jeg bliver nødt til at genstarte serveren. Så bliver vi nødt til at genstarte serveren. Godt, så genstarter vi serveren. Og så prøver vi at komme ind lige om lidt igen. Okay, godt. Så er vi på vej ind igen. Og vi skal jo også have sikret os, at OLX det virker. OLX at user racehosting.com superadmin. OLX at user mkepdal superadmin. Godt. Så er Mikkel, ham der er serveren, superadmin. OLX at user, prøv igen, racehosting.com superadmin. Godt. Superadmin Så er vi kommet ind. Er superadmin ikke ligesom ejer? Jo, superadmin er ejer. Nej, okay. Er I altså på Danmark? Ja. Ja, det er det er Det er mig og ham, mig og Magnus. hans. Det er mig og hans server. Nej, jeg er ikke Det kan man serveren. godt sige. Jeg hoster serveren. Ja, Skal I? okay. Ja. Hvad? Jeg hedder Eddal03. Jeg giver ikke mit Skype ud. Om det gør jeg. Han står FK. Hvis du skyder ikke. Stop med at skyde mig, jeg er ikke med. Og jeg sagde, hvis du skyder, så det var måske lidt dumt. Lad være med at skyde mig. I orden. Tak. Nå, men vi ses for igen. Hej hej.